Grete, du modtager så brevet fra kommunen den 29. februar 1991. Ja. Det er et brev fra kommunen, hvor I de skriver, at jeg skal være fraflyttet min lejlighed inden for 24 timer, og jeg må indrømme, på det tidspunkt var min situation meget, meget hårdt belastet, ja. Og det var måske ikke lige det, som jeg havde brug for på det givne tidspunkt. På det tidspunkt, nej. Netop i dagene op til, at du modtager brevet, der er din ældste søn, Henrik, han er lige sprunget fra en afvænding. Ja. Måske skal vi lige få plads på plads. Henrik er stofmisbruger, vi kan lige så godt sige det, som det er. Han er misbruger af hårde narkotiske stoffer, simpelthen. Ja. I hvert fald, Grete, du hører dumpet i entréen, ja. Og ser så den store brune konvolut. Og hvad er det første, du tænker, da du åbner og læser ordet? Det allerførste, jeg tænker på, det er, at jeg gerne vil aflevere lejligheden i den stand, som jeg har modtaget den. Det synes jeg faktisk er det mindste, man kan gøre. Ja. Gudskelov er det så lang lørdag den dag. Det redder faktisk min situation på daværende tidspunkt. Jeg når ned til Dybedyrups og køber en omgang modehvid til hele hytten, som man plejer at sige. Du leger også en... Jeg leger en rystepusser. Og gulderne skal også have en tur, simpelthen. Ja. Det var noget, du sagde til mig tidligere, at det har du aldrig rigtig tilgivet dig selv. Den fordi du ligger rundt. Netop og, ja, og... det fik jeg aldrig tilgivet mig selv. Du rystepusser først... Første entréen, så kører jeg direkte med pusseren ind i stuen. I har ikke nogen dørtrin, skal vi lige huske. Men det kommer nej, de blev fjernet på et tidspunkt. Ja. Det kommer vi tilbage til. Du ligger så ind i stuen og rystepusser gulvene, og så er der telefonen ringer og sker gange. Jeg rystepusser entré, stue, går ind i køkken alrum, starter på det. Og der må jeg indrømme, der holder jeg sådan en lille pause. Og først der, jeg tager simpelthen en cigaret, sætter mig ned, siger, nu må jeg have 5 minutter, og der hører jeg så telefonen ringe. Ja. Hvem er det, der ringer til dig? Hvem er det, der prøver på at få fat på dig på det tidspunkt, Grete? Det er fra min mellemste datter, Jeanettes lejerskole. Yeah. Det er økonomaens datter, Katja, der ringer for at fortælle, at Jeanette har røget på værelset. Yeah. Simpelthen. I havde en aftale i familien om, at Jeanette ville få et kørekort. Ja, hvis hun blev 18. Eller, altså, hvis hun ikke røg, til hun blev 18. Yeah. Men Jeanette har røget. Jeanette har røget på værelset, og faktisk sammen med 3 af de aller skønneste piger fra Jeanettes klasse. Mm. Hendes 3 gode veninder. Eller 3 fra klassen i hvert fald. Og de har sniffet lightergas samtidig, en meget uheldig kombination. Ja, det må man sige. Hvad er det, der sker? Lightergassen antændes af den glød, der stadig sidder i Jeanettes mundvig. Siger det. Og hele kold brænder sig ned til grunden, og vi mister Jeanette ved samme lejlighed. Ja. Den eneste overlevende ved denne lejlighed, det er... Det er økonomens datter Katja. Hun er sengevæder, og det redder så Katjas situation. Yeah. Og Katja er en skøn, sund pige og har det godt. Eller hun fungerer fint i dag. I hvert fald. Men så er det, du står der i den meget vanskelige situation, Grete. Yeah. Men du vælger... Jeg vælger at ringe til Taxa Tårnby, og det må jeg så indrømme. Ja, det har jeg aldrig rigtig tilgivet mig selv. Nå. Jeg får kontakt med Henning... Vi går ind via centralen, og jeg får kontakt med Henning direkte i Hennings bil. Og jeg sagde til Henning, hold på hat og briller, nu kommer der en ordentlig mundfuld. Ja. Henning får et chok, kører direkte ind i autoværnet, banker hovedet ned i instrumentbrættet, så næsebenet går op i hjernen, hjernen går ud af baghovedet, baghovedet går ud af bagruden, som lander om på den HT-bus, som er banket op i Hennings bagende, eller Hennings bils bagende. Simpelthen. Og han omkommer ved samme lejlighed? Ja, jeg mister Henning. På det her tidspunkt, inden for 24 timer, der har du mistet din datter Jeanette, din mand Henning, som du har været gift med i 25? Ja, 26 år til sommer. April. Ja, hvis det havde været. Ja. Og din ældste søn Henrik er sprunget fra en afvænding. Grete, hvordan påvirker alt det her din ældste datter Marianne, som jeg ved, du er utrolig knyttet til? Ja, for søren. I meget stærkt knyttet. Marianne og jeg, vi er. Mm. Vi er simpelthen sådan her. Det hænger sammen med... Det hænger nok sammen med, tror jeg, at jeg gik 2,5 måneder over med Marianne i graviditeten. Ja. Og det knytter. Det. En mor og... Ja, for søren, det gør det. Ja. Meget stærke bånd. Men da Marianne så kommer til verden der 2,5 måneder senere end andre børn, der er hun vel helt, kan man sige, roligt sige, ikke skabt som... Mariannes rygsøjle er... Simpelthen en by i Rusland. Bækkenbunden er på daværende tidspunkt næsten gået i opløsning, og hofteskålene vender hver sin forkerte vej. Så... Og Mariannes ben skal... Marianne har meget stærke ben. Ja. Usandsynligt korte, men meget, meget stærke ben. Ja.
Men Greg, du fortalte mig på et tidspunkt, at meget tidligt i Mariannes opvækst, der besluttede du dig for, at hun skulle have et liv som alle andre børn. Ja. Så da hun som femårig kommer og siger til dig, mor, jeg vil på balletskole, der er der ikke tvivl. Jeg siger, hvis det er det, du vil, så er det det, du skal få. Simpelthen. Mm. Der skal ikke være. Min Marianne skal ikke mangle noget på det. Nej, så du... Vi indsender en ansøgning til Køge Balletskole. Til Køge Balletskole. Og der må jeg så indrømme, at ja, der får Marianne sit første knæk. Vi får simpelthen et blankt afslag. Ja. Men det lød du da ikke slå ud af? Nej. Vi søger de næste 17 år. Ja. Igen og igen ind med ansøgningen, så det kan ikke. Det kan ikke være rigtigt. Og så på Mariannes 23-års fødselsdag. Der får vi så beskeden om, at Marianne er blevet optaget på tyndbåndsholdet på Køge Balletskole. Ja. Marianne havde jo 2 måneder, må jeg lige have lov til at sige, 2 måneder inden havde Marianne gennemgået en meget, meget stor operation. Ja, det skal vi måske lige huske at sige, at Marianne har fået... Hun har fået fjernet begge ben. 2 måneder før. Ja. Umiddelbart inden hun fylder 23. Ja. Ja, og jeg kan huske, at vi havde anskaffet os et skateboard til Marianne. Og jeg husker tydeligt dagen. Hun kommer padlende ind på skateboardet. Glad. Med brevet i munden og siger, mor, jeg er blevet optaget på Køge Balletskole. 3. maj 1989. Ja. Der vælger Henning og jeg at donere hver et ben til Marianne. Var I ikke bange for, at det skulle påvirke jeres situation, jeg tænker på, i forhold til arbejdsmarkedet? Ikke rigtig, nej. Altså, jeg syr hjemme. Jeg har aldrig rigtig brugt mit venstre. Ja. Og Henning, som arbejdede i Taxa Tårnby. På daværende tidspunkt. I Taxa Tårnby. De har lige fået indført automatgear, så han bruger kun højre til speederen. Så på den måde vil vi ikke gå glip af en indkomst i hvert fald. Jeg tænker på, var lægerne ikke skeptiske, da I kommer, og Marianne skal have 2 venstre ben? Jo, i starten måske. Men og også på grund af højdeforskellen. Henning er en høj, flot fyr på 1,93, og jeg selv er 1,62. En halv. Men vi taler om det og bliver enige om, at det nok er noget, som Marianne vil lære at kunne leve med via en korksål. En høj korksål. En meget, meget høj korksål. Men i hvert fald så bliver I bliver indlagt sammen på hospitalet, ja. Henning og dig. Og jeg kan huske, du fortalte på et tidspunkt, at det faktisk var den allerbedste periode i jeres lange og lykkelige ægteskab. I kom meget tæt på hinanden i de dage på hospitalet. Vi ligger, man snakker, man hygger sig, man får maden. Det var vi under det ude på Glostrup. Det var fandt, dejligt sted. Og vi ligger meget, altså også på grund af manglende ben, vil jeg sige, at man kan ligge utro. Eller, det var bare dejligt, og vi havde en rar tid sammen. Helt bestemt. Og det havde I i hvert fald også fortjent. Men hvis jeg nu siger anden dags gilde, Grete, hvad siger du så? Vi holder et anden dags gilde for Marianne. Mm. Nogle veninder. Og, ja, et par enkelte veninder. 2, tror jeg, der har været. Og de sidder ind i stuen, og lige pludselig kommer Henning ind, og så siger han, puh, hvad er det, der lugter? Jeg synes, det lugter sådan lidt sødligt i det. Og jeg, ja, puh, siger jeg, det er rigtigt nok. Så viser det sig, at Marianne sidder over i sofaen og afstøder. De nye ben? Ja, kroppen vil simpelthen ikke modtage dem. Hvordan ja, det er et slag i ansigtet på en mor. Ja. Det er helt sikkert. Kroppen ville simpelthen ikke tage imod hjemmene. Men vi får en indlagt. Lægerne har amputeret. Ja, væk. Rup og stop bliver fjernet. Bliver fjernet, ja. Simpelthen. Det vil sige, her i starten af 83, der mangler du et ben. Henning mangler et ben, og Marianne mangler 2 ben. Jeanette er omkommet i flammerne. Henning er omkommet bag rattet, og Henrik er sprunget fra en afvænding. Ja, simpelthen. Men alligevel vælger I at gå en tur i Lyngby Storcenter. Henrik kommer og siger til mig, mor, så skal vi ikke gå en tur i Lyngby Storcenter og købe nogle klodser til Per? Som er? Per er Henriks skønne knægt på 14 år. Han er ikke så langt... Han er glad ved nogle andre ting, lad mig sige det på den måde. Vi går i Lyngby Storcenter, og det må jeg så indrømme, at det har jeg aldrig rigtig tilgivet mig selv. Vi kommer gående ind af Højgågade, og lige pludselig er der en af de store lamper, som løsner sig fra loftet og falder ned og rammer Henrik. Så halvdelen af baghovedet plus et skulderblad flyver hen over marmorgulvet og lander over ved Fona. Der er Henrik fantastisk. Han siger, mor, lad det ligge. Jeg siger, nej. Simpelthen, det skal vi have med. Så du tager en hundepose? Jeg tager en hundepose til baghovedet. Skulderbladet tager jeg i munden og bare bubabu afsted til skadestuen, hvor vi får lov til at sidde og vente i 56 timer. 56 timers ventetid, det er jo også en slags... Ja, helt sikkert.
det er ikke meget hjælp, du har fået fra det offentlige. Jeg vil sige, i den her situation, der har jeg været min egen socialrådgiver, jeg har været min egen psykolog, jeg har været med min egen revisor og min egen kasserer. Ja. Simpelthen. Det er også flot. Men i hvert fald, så bliver Henrik bliver indlagt og ligger med drop og dræn og slange, og det kan ikke blive fint nok derude. Han er ved at komme sig. Ja. På et tidspunkt, og så er det, jeg vil gerne vide, hvorfor var det netop på det tidspunkt, at du valgte, at der skulle slukkes for respiratoren? Der knytter sig en lille sjov historie til det, faktisk, ja. Fordi vi har altid været hjemme hos farfar og farmor, og farfar har været meget dårligt i en tidlig alder, og han lå derhjemme med drop, dræn og slange på en dejlig hospitalseng op og ned, og børnene leger selvfølgelig med den. Det er noget teknik, som de elsker. Mm. Og der ligger farfar for på den måde, og husker jeg tydeligt en situation, hvor Henrik siger, mor, sådan vil jeg aldrig ende. Jeg vil sige, den lille replik sagt, at barn i kådhed fik så nogle... Får en stor betydning. Men vi skal måske lige huske... I 93, ja. Helt sikkert. Men du fortalte i hvert fald, at Henriks begravelse var en rigtig dejlig dag for jer alle sammen. Ja, vi havde en vidunderlig og meget rolig dag. Og en meget, meget smuk dag i Sundby Kirke. Jeg synes, det er sådan et meget smukt, stort, lyst og enkelt rum, som vi har pyntet op med masser af rustrøde krysantemum og margritter. Ja. Som lugter en lille smule af tis, men... Så længe man ved, at det er margritter. Så synes jeg godt, at man kan abstrahere fra det, ja. Og specielt ved sådan en lejlighed. Og præsten var, jamen han var bare skøn. Jeg husker begravelsen som stadigvæk som noget meget smukt. Vi havde valgt at lave sammenskudsbegravelse. Ja, folk med havde taget en ret med ved jer. Ja. Og Lise, som bor overfor, jeg kan huske, jeg har arbejdet sammen med Lise i næsten 13 år nu, og jeg kan huske, hun tager altid en meget, meget skøn makrelmuse med. Makrelmus. Ja, og det har hun også gjort. Altså, jeg kan huske en gang, hvor vi holdt afslutning for en ung pige, Tine hed hun, som var skøn og meget... engageret i forskellige ting. Hun skulle stoppe ned. Hun var kun vikar for øvrigt en kort overgang, men hun var en dejlig pige. Og hun skiftede sig job. Hun fik noget i det, der hedder Greenpeace, ja. Hvor hun fik et lille job der, og så holder vi en kort afslutning, hvor Lise også havde taget sin makrelmus med. Det var første gang, du smagte makrelmus. Ja. Bare dig. Altså, den er bare god. Ja. Og jeg kan huske, jeg kigger over på buffeten, og vi har siddet og snakket i en 3-4, højst 5 timer. Kigger jeg over makrelmuseen. Den er revet væk, simpelthen. Og det samme sker så igen til begravelsen. Der kommer hun, har lavet en leverpostejsform. Eller var det en opvaskerbalje? Jeg tror faktisk... Nej, det var, så vidt jeg kan huske. For det var den lange kisteformede leverpostejsform. Og så havde hun valgt som en cadeau til Henrik at forme en borgerbuket af karse. Som jo var Henriks... Som var Henriks yndlingsblomst. Eller blomst kan man måske ikke kalde det, men... Men i hvert fald så... makrelmusen, den bliver her til sammenskudsbegravelsen, den bliver revet væk. Den bliver revet væk, og det gør Henrik også. Ja. 3. oktober 1991. Bliver Henrik revet væk? Ja. Og Jeanette er også... Ja, hun er også blevet revet væk. Og Henning. Henning. Og Hennings ben. Ja. Helt bombesikkert. Det er meget godt, hva'?